Det er, Nå, super. Hvad har I fundet ud af? Hvad har I lavet? Vi har set på sådan nogle springlag ude med vores kano. Ja. Og så har vi kigget på ildindholdet og temperaturen. For at se, om der ligesom var sådan nogle lag, hvor det blev drastisk mindre. Og det var der faktisk lidt. Ja. Okay, hvor langt nede? Omkring 10 meter nede begyndte der sådan at springe voldsomt. Ja, der kom temperatur. Hvad skete der? Hvad var temperaturen dernede? Kom godt ned hurtigt. Den kom fra, eller det gik fra 10,7 grader til 8,8 grader, og gik fra 11,05 milliliter, milligram per liter, til 10,33. Okay, så det lyder jo ikke sådan... Det var det største spring, der var. Men de andre spring var mindre. Men det kan godt være, der ikke er så meget springlag, men så har vi i hvert fald påvist, at det bliver koldere og koldere, og mindre og mindre ild, jo længere man kommer ned.